Velkommen i Cobot Lab. I dag skal vi kigge på kameraer til cobots og hvordan du vælger det rigtige. Vi vil i dag kigge på forskellige kamerasystemer. Vi vil kigge på belysningssystemer, og vi vil kigge på, hvordan vi i praksis anvender det, og hvordan vi kalibrerer kameraerne sammen med robotterne. Ofte, når vi snakker kameraer til cobots, så er det det, vi kalder et smart kamera. Det vil sige, at vi har linse og belysning integreret sammen i et system, og vi har computerkraft, som kan lave vores beregninger af billederne og vores algoritmer indbygget i en enhed. Et andet eksempel, som man også kan se med linse, forberedt til montage på en robot, også et smart kamerasystem. Nogle systemer er det muligt at udskifte linsen, og vi kan også bruge nogle kameraer, som faktisk kan se i 3D. Det vil sige, at de udover at give et billede, som vi kender det, også giver information om dybden. Udover selve kamerasystemet, så skal man typisk have noget belysning, så man kan styre, hvilke lysforhold der er til den pågældende opgave, og så man ikke bliver snydt af lyset, der kommer udefra. Her er nogle eksempler. Ringbelysning. Det vil sige, at vi laver noget lys, der kommer fra samme område, hvor kameraet kigger fra. Det kan også være, at vores smartkamera har lys indbygget i enheden. Alternativet til at belyse emnerne, det er faktisk at lave en baggrundsbelysning. Det vil sige, at man har noget lys nedefra, og de emner, man placerer ovenpå, de vil se helt mørke ud, når man kigger på det fra kameraet oppefra. Det kan også være, at vi gerne vil styre lyset fra siderne eller fra forskellige vinkler. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvad det er, vi egentlig anvender vores kamerasystemer til. Et af de oplagte områder, det er at lokalisere, hvor er vores emner. Så hvis emner kommer frem til robotten og ligger hulter til bulter, det kan være på et bånd, det kan være på en rystefødder, det kan være i en kasse, så er det interessant for robotten at kunne opsamle emner i den position, som den kan detektere. Det kan også være, at robotten skal kunne se forskel på forskellige typer emner, og så en gang imellem tage en af de store, og en gang imellem tage en anden variant. Et andet område, som også er meget vigtigt for kamerasystemer, det er at anvende dem til kvalitetskontrol. Et eksempel. Hvis vi har et specielt emne, hvor der er et element på emnet, som vi gerne ønsker at sikre os, at det også er på de emner, som robotten håndterer, så kan det være nødvendigt at anvende kamerateknologi. Hvis vi automatiserer manuelle processer, så skal vi også huske at automatisere kvalitetskontrollen. Fordi den operatør, der tidligere stod og håndterede emnet, vi måske lægge mærke til, at der manglede det lille hul. Men hvis den proces bliver automatiseret, så skal vi have noget andet, som kan kvalitetskontrollere vores produkter. Hvilket kamerasystem skal man så vælge til sin cobot-løsning? Som jeg fortalte tidligere, findes der mange leverandører af sådan nogle smart kamerasystemer. Så det er vigtigt, at man vælger et system, hvor man ved, at den passer til den robot, man anvender. At der er en driver, der gør, at det er nemt at forbinde kamerasystemet med robotten. Nogle robotsystemer fås også med indbygget kamerasystem som en samlet enhed. Når vi skal anvende kamerasystemer, så er det altid nødvendigt at kalibrere kamera og robot sammen. Når man køber kameraet, så følger der normalt noget udstyr med til det. Det er typisk en form for mønstre, skaktern, som skal lægges ind under kameraet, og så skal man aflæse robotposition for nogle markerede punkter på de her skabeloner. En anden mulighed for en del af de her kamerasystemer, det er, at de kan lokalisere en position af for eksempel, hvor er vores palle eller vores kasse, hvor vi skal plukke emner fra. Til det bruger man nogle mindre landmarks, kalder man det typisk, som man placerer i kameraets område, og så når den ser det, så regner den et nulpunkt ud i forhold til det mærke, den ser.